Hej, mit navn det er Sofie. Og jeg hedder Jacob. Det er med stor glæde, at Wine & Barrels åbner et kæmpestort showroom i Fredericia den 1. april. Og det er fra kl. 07 om morgenen. Der er masser af køtilbud. Der er masser af lækker vinudstyr til jer alle sammen. Hop ind på wineandbarrels.com for mere information. Vi ses på Vejlevej nummer 60. Vi ses.